fløjt er at komme igennem. Den ene statistik, det handler et eller andet sted om landshold. Det vil sige, jeg prøver lige at gøre opmærksom på, at når det første uge 16 landshold bliver udtaget af 20 spillere, så er de alle sammen i samme årgang. Så de skal ikke nødvendigvis forvente, at de samme 20, der er et landsholdspiller 10 år efter. Fordi når et landshold eller unge udtager det, så udtager han et landshold på 17 årgange. Og hvis han udtager 22 spillere, og de skal deles på 17 årgange, så er der statistisk set lige pludselig kun 1,5 spillere per årgang på holdet. Så det fortæller lidt om, så er der selvfølgelig skift fra gang til gang, men det fortæller lidt om, hvordan det er. Og så er det også sådan, at jeg har ikke lige det nøjagtige tal, men lad os sige, at der er 450 i per dags dato, 450-500 danske spillere, der lever af at spille fodbold på fuld tid. Og så sidder vi med 18 hovedfulde uge 14-15 spillere. Og det gør Midtjylland også, og det gør FCK også, og det gør Lyngby har måske 10, og Viborg har 3, og så vi kommer op på rigtig, rigtig mange spillere. Og hvis vi så siger, at der er 450, og vi deler det ud på 17 årgange, så er det ikke over 30 per årgang, der lever af at spille fodbold på én gang. Så det er bare for at fortælle dem, at der er rigtig, rigtig langt stykke vej. Og det store dilemma, det er, at man på den ene side skal tænke sig godt om at være fornuftig, og på den anden side, så skal man tro på, at man bliver fuldtidsspiller. Og de to ting, det er jo ikke altid lige, de hænger helt sammen. Og fornuftigt, der tænker vi jo selvfølgelig på at passe skolen først og fremmest, og så være realistisk. Men det er sådan, vilkårene er i fodboldverdenen. Og hvis man har en god indstilling, så kan man også, så kan man også komme langt. Og nogen bliver først fuldtidsspiller, når de er 25 år, og så har de det måske 7-8 år, hvis de er tålmodige og engageret nok. Bortset fra de allerstørste talenter, der snakker vi Michael Laudrup og nogle af dem der, så de fleste af de andre, det er om at være det rigtige sted på det rigtige tidspunkt og undgå skader, have den rigtige mentalitet og blive ved. Det er et langt stykke af vejen, de små marginaler, der afgør det for dem. Og der er en del, der får andre lyster der, når de er 19-20 år, når det ikke lige bare går derudad. Og fair nok, men det gør det bare lidt mere besværligt for dem. Hårdt arbejde og et nåleøje, man skal igennem på samme tidspunkt. Kan man tale om, sådan hvor sent i forløbet, at man egentlig kan se, om en spiller har potentiale til at komme på første hold? Altså, hvor sent vurderer man det? Jamen, man holder aldrig helt op med at vurdere det, vil jeg overhovedet påstå, men det er klart, at man vil gerne gøre det så tydeligt som muligt, men det er svært. Jeg personligt vil, jeg vil ikke sige, altså der er noget, det der med at komme på førsteholdet, det er ikke så svært for de unge spillere at komme op og få en debut eller få en mulighed. Det, der er svært, det er at etablere sig. Fordi lige så snart de er kommet op, så skal man huske på, så kommer der nogle nye ambitiøse nedunder, som vil skubbe alle væk. Så det er ikke så svært at komme op og snuse til det, og måske få lov at være med. Det er svært at etablere sig. Det er der, den store udfordring ligger. Og det foregår et langt